Yes, her ser vi så mit kredsløb. Vi kan her se, at batteriet det sender en mængde strøm ud her igennem ledningen, og her sidder kontakten. Og det går så igennem pæren, som så får den til at lyse her, og så går den tilbage og så ind i batteriet. Hvis vi måler med voltmetret over pæren, kan vi se her, at spændingsforskellen den er 8,999 volt. Og vi kan også se, at hvis vi måler på for eksempel den positive og den negative side af batteriet, jamen så kan vi se, at spændingsforskellen er 9 volt. Så måler vi strømstyrken de forskellige steder i kredsløbet, og så kan vi se her, at den er 0,9 ampere. Vi kan også se her, at den er 0,9 ampere, og det kan vi faktisk se over det hele. Så strømstyrken den ændrer sig ikke. Vi kan se, at strømstyrken er målt i ampere A, og spændingsforskellen er målt i volt. Så derfor så kan vi finde effekten, som er målt i watt, da vi kan bruge formlen watt er lige med ampere gange volt, hvor at vi så ganger 9 med 0,9 og får 1,8 watt. Hvis vi vil finde resistensen i det her kredsløb, kan vi så i stedet for bruge formlen R er lige med U delt med V, som er resistens er lige med spændingsforskel i volt delt med strømstyre i ampere. Derfor dividerer vi resistensen, eller vi finder resistensen ved at dividere volt med amperemeter, og dertil får vi 9 delt med 0,9, som bliver til 10 ohm.